Den her video er sponsoreret og betalt af EF. Hej venner, og velkommen til den her video. Som I alle sammen nok ved, så skal jeg til USA i sommerferien, og jeg glæder mig så meget. Jeg skal på sprogrejse med EF i 4 ugers tid, og ja, jeg skal til LA i Californien. Nogle gange så begynder jeg allerede sådan græde, fordi jeg glæder mig så meget. Men jeg har altid drømt om, siden jeg sådan var 11-12 år gammel, at komme et år til USA, og det der med, at man vågner om morgenen, så skal du tage skolebussen i skole hen til din high school, så skal du lige åbne skabet, lægge dine bøger derind, og så næste dag der er prom, og så er der de der football-kampe. Fuck, hvor kunne det være sygt. Et år i USA, prøv at overveje det. Et år i USA. Men da jeg lavede min sidste USA-video, så fik jeg virkelig mange kommentarer i kommentarfeltet. Sjov nok. Om det her med at være afsted et år, og alt hvad det indebærer, og blablabla. Og det er det, vi skal snakke om i den her video. Fordi til sidst, så kommer der en lille konkurrence fra EF, som jeg håber, at I vil være med til. Det er en sindssyg konkurrence. Men det, der sådan indebærer, det er jo egentlig bare, at du bor hos en værtsfamilie i et år, og så bor du hos en anden familie, hvilket er sådan... Det kan godt være sådan lidt okay, fuck, det sådan til at sætte dig i deres regler og deres kultur, og du skal sådan lære dem at kende, og det kan være lidt akavet og sådan noget. Men prøv, hvis den her familie har højst sandsynligt nogle børn, så du kommer til at bo sammen med en masse andre unge amerikanere, altså det er jo... Dream for life. I'm just saying. Men ja, så bor man hos den her familie, og man går i den lokale high school, og prøv, high school. Og så kan det godt være, at man måske ikke lige er den bedste til engelsk, når man kommer derhen. Men hold, jeg kan love jer for, at I kommer til at... Okay, jeg sidder bare med den her. Men jeg kan love jer for, at I kommer til at lære det, når I sådan der er derhen. Nu skal der også siges, at det ikke kun er USA, du kan tage hen og bo i et år. Du kan også tage til England, og så tror jeg selvfølgelig, det var Irland. Ja, USA, Storbritannien og Irland. Hvis du har sådan en lille indre drøm om at komme til Irland, så er det også bare mega fucking fedt. Det er så egentlig min drøm. Min drøm er at komme til USA, så det er sådan der, altså meget, meget fokus på i den her video. Du bliver bare så fucking god til engelsk, og du kan bruge det, når du kommer ud i gymnasiet, så er du bare... Og du får venskaber i USA, som bare vil holde meget længere, og du kommer til at tage dig over så mange gange, efter du har været der det år. I freaking know. Efter min mor havde været der et år, flyttede hun så tilbage, fordi hun havde fået en kæreste af hende, så var hun lige hjemme og var sådan lige snakket med familien lidt selvfølgelig. Og så var hun så tilbage til USA for at bo der permanent. Men jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad der gjorde, at hun så tilbage til Danmark igen. Jeg tror, det der med, det gik ikke rigtigt med forholdet og så videre. Men altså, hvis det nu havde gået med forholdet, så fordi hun havde været det ene år i USA, så har hun blevet der the rest of the life. Og man kan sige, det er ikke bare en rejse, det er en oplevelse. Så for livet, min mor kan stadig huske det. Min mor kan huske, hun kører jeep, og hun kan huske sådan legit alt. Hun kan bare huske så mange ting derfra, og det er bare så sindssygt, for hun bare så pisse ung, og I er også pisse unge, og jeg er pisse unge, og vi er alle sammen pisse unge, der er på den her kanal. Men ja, nu er det bare personligt min kæmpe drøm at komme hen og bo i USA, så jeg synes bare, at det bliver sgu nødt til at tjekke ud. Men jeg har fået sådan en lille brosyre her, som ligesom sidste gang. Start din udviklingshistorie. Ja tak, det skal du ikke sige to gange. Altså, det er jo ikke sådan, at du bliver sat ud i lufthavnen, tager et fly, derefter kommer du til USA, og derefter må du selv finde hen til din familie. Sådan er det jo ikke. Og alt det her med, de er der hele vejen, og blablabla, det står på side 8 i brosyren, og I kan bestille den lige nedenunder, så det vil jeg gøre, det er gratis. Så. Men der står bare lidt om året i USA, og hvad det indebærer, og den amerikanske værtsfamilie, eller den irske, eller hvad hedder det irske? Hedder det egentlig irske? Den irske. Men nu kommer der noget lidt grinerende, vi skal gøre her. Jeg skal tage sådan en quiz, og det kan I også gøre, og linket er i beskrivelsesboksen til den her quiz. Men det kunne være mega grinerende, hvis vi sådan tager og tog den sammen, og så... Ja. Det du skal gøre for at tage den her quiz, det er, at du egentlig bare trykker på linket, der står allerøverst nede i beskrivelsesboksen. Jeg sidder lige selv med min computer her, så jeg kan sådan... Tag quizzen. Det her er sådan en quiz, som får dig til sådan at vælge det rigtige land. Så du skal trykke på en masse billeder, som kommer hernede, og så skal du egentlig bare trykke på dem. Så kommer den destination, der hører til dig sådan frem. Hvad er din yndlings udendørs aktivitet? Er det skiing? Er det sådan en skihalløj? Er det stranden? Er det hiking? Er det sådan klatre i bjerge-agtigt? Er det sådan at campe? Eller er det at ride? Sådan horseback riding, ja. Okay, jeg tror min yndlingsaktivitet, den må nok være stranden. Jeg har aldrig nogensinde været stå på ski eller noget, så... Hvor vil du gerne være til næste januar? Jeg vil helt klart gerne være, hvor der er noget sunny shit. Altså, jeg elsker sol, så det er ikke noget der. Hvad er din yndlings amerikanske sport? Baseball? Fuck med grineren. Okay, ej, den er svær, det ved jeg ikke. Ej, jeg vil faktisk sige American football, det var grineren. Jeg har ikke prøvet det, så I don't know. Okay, hvad vil du godt sådan der have til dinner? Mad-agtigt? Okay, hvad vil du gerne have til aftensmad? Vil du have noget bøf af en art? Vil du have noget barbecue-fis? Vil du have en masse ost? Eller vil du have en burrito? Altså sådan en mexicansk pandekage? Eller vil du have sushi? Og der er ingen tvivl om, det skal være en burrito, because I really like them. Okay, hvad er min yndlings feriesport? Hvad er det, lake? Er det sådan en sø?
Nej. Jeg er selvfølgelig også bange for, at der kommer et eller andet, ved ikke, alligator eller sådan noget. I don't know, jeg er syv. Okay, hvad for nogle træer kan du vist lide? Er I klar? 1, 2, 3. Palmer, ja tak. Det er faktisk min baggrund på min telefon. Altså, det symboliserer også bare lidt sådan der scarlet pleasure. Jeg går lidt scarlet, så ja. Yeah. Okay, hvad for nogle dyr vil jeg gerne se? Jeg vil i hvert fald ikke se nogle slange. Pelikan. Det er ikke en moo. En deer. Hvad fanden er det? Dårdyr. Eller en lang hjort. Så er der en long... Nå, langhorn. Jeg ved ikke, hvad det der dyr er. Okay, vi ser bare en pelikan, for det er mærkeligt. Okay, hvordan vil du gerne i skolen? Pickup truck. Ja, yeah. Skolebus. Den er super fed, men den der pickup truck, den ser måske lige level 10. Contour, det ved jeg ikke. I kan se det på billederne. Jeg ved heller ikke, hvad det her betyder. Jeg er måske ikke lige den bedste til engelsk. Hihi. Skolebus. Er det ikke ret grineren? Er det ikke ret? Det tror jeg ret grineren. Hvad vil du gerne have på dine fødder? Jeg vil rigtig gerne have sneakers på. Hvad for nogle koncerter vil du gerne til? Helt klart outdoor festival, det er lige meget. Hvordan vil du godt tilbringe din søndag? Shopping, definitely. Så indtaster du egentlig bare dine detaljer, det vil sige dit navn, dit efternavn og din e-mailadresse og dit telefonnummer. Enter. Florida! Nå, det er bydel og sådan noget, det jeg har. Grineren. Florida er perfekt for dig. Florida er kaldet solskinsstaten, fordi den har nogle solende strande, sites. Okay, et eller andet solrettaløje. De har meget mere end sol, og de har en masse kulturer, som alle mulige fies og sådan noget der. Walt Disney, er der Disney World? Jeg har aldrig været der, heller ikke Paris eller noget. Nå, men hvis det er, at I ikke lige fik det første omgang, kan I tage den her quiz ned i beskrivelsesboksen. Det var faktisk ret grineren. Men nu til det spændende. Lad os sige, at jeg skal i USA, og det skal jeg, og sådan er det bare. Det skal jeg i 2001. Så fordi jeg sådan er skrevet op til det, og jeg skal afsted, og det er alle, der har en YouTube-kanal, så alle, der er skrevet op til sådan en afrejse, eller alle, der sådan der skal på sådan et år til USA, som har en YouTube-kanal, har muligheden for at vinde et ophold i en uge til sådan en anden del af USA, mens man er i sådan sin stat. Så lad os sige, at jeg skal til USA, og jeg skal bo i Texas, så kan det være, at jeg får lov til at komme til New York i en uge og opleve det. Fucking sej. Men der er selvfølgelig også link til den nede beskrivelsesboks, hvor I kan læse mere om det og finde mere ud af, hvad det er, hvis I ikke helt forstod, hvad jeg sagde. Jeg håber, I forstod, hvad jeg sagde. Jeg er ikke sådan set god til at forklare, det må I lige være over med mig. Tjek alle de her ting ud i beskrivelsesboksen, det kunne være fucking fedt. Men det var egentlig bare det, jeg håber at se til mig på lige den her video. Og hvis I kan se min anden USA-video, så er der link i e-kortet. Okay, e-kortet. Ej, don't joke. Og så kan det være, at du måske også bare tænker, at du godt kunne tænke dig en sprogrejse. Bare. Jeg skal i hvert fald. I kan se meget mere om det inde på min video. Men jeg håber bare, at I har det mega lækkert, og I får det mega lækkert, til vi ses i min næste video. Hej!